virker lidt trætte, ikke? Det er flot spillet over til Karina, men I er ikke i stand til at trække op og hjælpe hende, fordi I er trætte. Det er det, der... sådan er det, når man spiller på så stor en bane, ikke? Nu har I en halv time igen. Det stod uafgjort 2-2. Sidste gang stod det uafgjort 1-1. Skal vi også have den tredje sejr, så har I 30 minutter, hvor den skal have fuld skrue. Og så må I gerne brænde jer